sving din stok, så er sagen sikker nok. Hver gang jeg ser min skat, så svinger jeg min stok og løfter min hat. Glad og fru omkring jeg går, og så snart mit øje når en endelig pigekrop, så løfter jeg min hat og svinger min stok. Line med en yndig pige, hvad mere kan man ønske sig? En stævne møde aften som denne, hvor månen smiler og alting kan hende. Har det sværere end man tror. Man befinder sig skidt mellem himmel og jord. Man slider og man slæber, men hvad skal man stille op med sit gode humør og sin medbragte krop?